Det er onsdag den 25. juni. Ungerne de er nu knap 3 uger gamle. Måske 20 dage. Og der er stadigvæk 5. Men meget stor forskel i størrelse. Der sidder en stor her til venstre. Og så er der 3-4 stykker herinde i hjørnet. En, 2 her, og så 3 herinde i hjørnet. Der er en her, og 2 herinde i hjørnet, så er der den der, og så er der en kæmpe her midt i.